Hvad så sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag, der vi vil spille Counter-Strike i Deathmatch DOS 2. Så lad os bare komme ind. Jeg ved ikke helt, om vi spiller en eller to runder Deathmatch. Jeg ved det ikke helt. Men vi kommer ind nu. Så er det måske lidt bedre? Vi er i hvert fald på vej ind, og jeg håber i hvert fald, I har en god dag i dag, og sådan noget. Det har jeg i hvert fald. Eller. Pa-pam! Nå. Vi er lige ved at komme ind. Vi er counter-terrorist, så. Aha, vi døde. Sniper. Hvad? Jeg kan ikke ramme en skid. Endelig fik jeg en kill. Ah, det var heller ikke så godt, at jeg brugte mine pistoler der. Aha. Jeg har ikke voldsomt mange kills. Og noget. Ah! Ah. Han dræbte 3. Lol. Ah. Ah, nej!
200 points. Fik ham ham den anden der. Der kommer sikkert en lige om her. Jeg ligger på fjerde plads. Ach. Fik ham. Jeg kom på fjerde, og jeg tror bare, vi vil til at slutte videoen af her, så husk at like og subscribe, det vil jeg sætte rigtig stor pris på. Så vi ses i næste video. Hej. Hej.